Genskær på vandet. Lige så snart solen er der, så nemt. Var der ikke nogen, der hoppede i bølgerne der? Det tror jeg kraftedeme, hvor der ikke hoppede, men de svømmede i bølgen. Lige ude foran, 10 meter ude foran mig. Der igen. Ja, det er havet, mand. Går lige derud.